Hvert år skyller tonsvis af affald fra det åbne hav ind på de danske strande. Har vestenvind mange turister, jamen, så kan vi vel hente den 20-25 tons på en uge. Skraldet flyder i strandkanten, og alene i Ringkøbing-Skjern Kommune fjernes over 300 tons affald hvert år. Altså affald i verdenshavene og i særdeleshed plastik, det er jo et kæmpe problem, så stort, så langt de færreste af os kan begribe det. Danmark og i særdeleshed vestkysten er jo turistland. Der er rigtig mange interesser bundet i lige netop det erhverv, og for ikke at tale om fiskeriet også. Så det er rigtig, rigtig vigtigt for os at sætte fokus på det, og ikke mindst at få det samlet sammen, sådan at vi har noget rigtig godt til vores gæster. Hvert år samles mere end 1000 tons affald langs Jyllands vestkyst. Det svarer til mere end 150 fuldt lastede lastbiler. Og nu er 6 vestjyske kommuner godt trætte af problemet med skrald langs deres kyster. Nordisk Strandrydderdag skal sætte fokus på de store mængder af affald langs kysterne. Vinden er afgørende, om der kommer meget eller lidt affald ind. Jo mere østvind vi har, desto mindre affald er der. Men i gennemsnit, der har vi i hvert fald en 400 tons eller mere. Nordisk Strandrydderdag er faktisk den første kampagne, som vi, de 5 nordiske lande, er fælles om at lave. Der er mange ting, vi er fælles om i de nordiske lande. Vores kystlinjer og vores have er jo noget, der binder os sammen. Og vi er alle sammen afhængige af, at de er rene og pæne. Nu skal I kan på 6 udvalgte strande se alt det skrald, der er blevet opsamlet i løbet af april måned, når der for første gang afholdes Nordisk Strandrydderdag. Vi er jo i det grønne forår, selvom at det er lidt koldt i dag, så er det jo forår. Og det er jo nu, at vi skal gøre vores kyster klar til alle de sommergæster, som besøger os. Jamen, hvis der ligger for meget skrald hernede, så vil turisterne tage hjem og sige, her kommer vi ikke igen, og det går fra mund til øre, og så mister vi altså turisterne. Vi er tvunget til at holde vores strande så rent som overhovedet muligt. I Danmark gennemføres Nordisk Strandrydderdag i samarbejde med 6 vestjyske kommuner. Ringkøbing Skjern, Holstebro, Thisted, Jammerbugt, Hjørring og Frederikshavn. Og foregår den 6. og 7. maj.